Så skal ja, vi være så er klædt på. Yes. Tak for det. Jeg skal sige lidt om planer for NLS 5. Den gode minister er jo også kommet til at love i et samråd, at den har vi klar til sommer. Det bliver en lang sommer. Og varm og god, og håber vi. NLS 5 er ligesom, kan man sige, de foregående udgaver, jo en empirisk model. Og det har I hørt alt om, hvordan man nu håndterer det. Det, der er lidt vigtigt nok at forstå, er, at de tidligere versioner, især NLS 3 og NLS 4, var egentlig lavet for at kunne estimere et landstal for udvaskningen. Og gerne også noget, der var regionalt og hvad ved jeg. Der var i mindre omfang fokus på virkemidler til også at kunne estimeres med den her model. Det har man så prøvet alligevel at gøre, naturligvis, når man nu har den. Og noget af det, som vi har hørt om her, er jo rigtig meget med, hvordan responderer så udvaskningen på input, på gødning osv. Det, der jo så skete, tror jeg, og jeg har sådan min fortolkning af, hvad der skete fra NLS 3 til NLS 4, jeg tror, det er modelstruktur, og også noget af det, Christen var inde på, med hvordan opdelingen er mellem hovedafgrøder og de vegetation, man har ind i efterårsperioden. Og I har sovet, hvis I ikke har forstået, at lige præcis den periode er ekstremt vigtig i forhold til udvaskningen og hvad der gror osv. der. Så det er der også en meget stor fokus på i vores udvikling af NLS 4 at få karakteriseret herunder, bedre beskrevet i de data, vi har til grundlag, og det har vi brugt meget tid på, hvad har den efterårs bevoksning eller ej været? Vi tager ligesom tidligere udgangspunkt i de danske data, vi så har til rådighed, og det er dem, der nu indgår i det der loop, landovervågningen under Novana. Det er forskellige forsøg i dansk sammenhæng, og vi er nu op på de der par tusind observationer. Nogle af dem er selvfølgelig de samme, som vi har haft hele tiden, og det er også lidt det, der er udfordringen i den her sammenhæng. En af de allervæsentligste udfordringer, vi har nok nu, er, at vi kommer ikke til rigtigt at have ret mange nye data, hvor vi har det der variation i gødningsniveau. Altså forsøg med det. De kommer ligesom til at ligge. De ligger lidt senere, end hvad vi kan nå og tage med i selve modeludviklingen. Vi er i færd med det, og vi er i slutfasen faktisk af den her udvikling. Som noget ganske væsentligt er selvfølgelig også i sådan en forskningssammenhæng, at få det her valideret, usikkerhedsberegnet osv. Og hvis vi ser på, hvad har der været gjort i tidligere versioner af det, går vi tilbage til NLS 3. Der brugte man alle data, fordi man havde, og det var ikke for meget. Man brugte dem alle sammen til at estimere modellen med, og når man så har gjort det, så står man så tilbage og siger, hvordan validerer vi så? Og det man så gør, er, at man laver en krydsvalidering. Man tager skiftevis nogle data ud, og så estimerer man på det, man har, og præciserer på resten. Det er så det. Og det viser normalt, at det går ikke helt galt. Og det gjorde det så heller ikke. Der er ikke valideret virkemiddeleffekter, fordi det var ikke det, der var fokus i sammenhængen. Der er lavet en usikkerhedsvurdering på modellen på markniveau, altså på det niveau, den nu sådan individuelt opererer på, altså enkelte afgrøder og kombinationer, gødninger osv. Og der er også usikkerhedsvurderet på marginal udvaskning, kan man sige. Der er også usikkerhed på visse ændrede driftsformer på det, herunder afgrøder. Men
der ikke på tilsvarende vis lavet en usikkerhedsberegning på opskaleret, kan man sige, niveau, hverken regionalt eller landsplan. Det lægger der en rapport på, der er tilbage fra 2007. I forbindelse med NLS 4 blev der ikke gennemført en validering og usikkerhedsberegning. Man kan sige, at man kunne godt have lavet en tilsvarende krydsvalidering, fordi igen, der brugte man alle de data, man havde, og det er der så ikke gjort. Og i virkeligheden har manglen i de her sammenhæng jo været en valideringsmæssig sammenhæng, at man havde brugt alle dataen. Ja, det kommer vi til at lave om på. I NLS 5 sammenhæng, vi er ved at give op til det. Vi kommer til at validere på data, der ikke var anvendt ved kalibrering, og så får vi så se, hvor galt går det. Det går forbi lige værre, vil jeg tro, end når man laver krydsvalidering. Det gør sådan noget normalt. Vi kommer til at validere på helt nye data, og vi har fået præsenteret nogle af dem her i dag, hvad det er for nogen. Jeg har listet nogle af dem dernede. Noget af nye Novana-data, men så er det fra de her forskellige typer forsøg, og I kan sikkert genkende nogle af dem. Det var det, vi hørte her i formiddag. Desuden så kommer vi til at se på validering af virkemidler, fordi vi vil gerne vil have en model, en NLS5-model, der, hvor vi også har nogenlunde tiltro til, at de virkemidler, vi snakker om her, afgrøder, efterafgrøder og gødningsniveau, er nogenlunde godt afspejlet i sammenhængen, fordi så kan vi også have en bedre tiltro til, at den kan dække de effekter, der måtte komme af forskellige politiske tiltag på det ene eller andet område på det her. Usikkerhedsvurdering. Vi vil, som der også blev gjort i NLS 3, lave en usikkerhedsvurdering på markniveau, men derudover vil vi lave den usikkerhedsberegning på regional og landsplan, som vi aldrig fik lavet på NLS 4. Det burde vi have lavet, men det fik ikke gjort. Og det bliver så på et par elementer. Det ene er niveauet for udvaskningen, og det andet er effekt af virkemidler. Og igen, gødning og efterafgrøder er de allervæsentligste virkemidler i sammenhængen, så det er det, der vil blive inddraget. Hvordan vil vi så gøre det? Jeg vil ikke gøre det der på markniveau igen. Det er sådan noget statistisk analyse, man laver, ligesom der bliver gjort på NLS 3. Men det er en lidt smule mere kompliceret, når man går på regionalt og landsplan. Og jeg har allerede vist den der, der viser, at den der marginale udvaskning jo også varierer, fordi at det er forskellige jord og klima og dyrkningspraksis og hvad ved jeg, vi har rundt omkring. Og det skal naturligvis inddrages også som et element, når man laver den usikkerhedsberegning. Og det betyder jo i virkeligheden, at man er nødt til at gå ned i substansen og kigge på, hvad er det for elementer, der så bidrager til det her usikkerhed. Og så ved jeg godt, så vil Bjørn komme og sige, at der er rigtig, rigtig meget forskelligt her, der kan bidrage. Vi kommer ikke til at kigge på det hele. Det er simpelthen uoverstigeligt inden sommer, selvom det måtte blive en meget, meget lang sommer. Så derfor vælger vi at kigge på den usikkerhed, der er knyttet til selve NLS 5-modellens parametre. Og det vil sige, at vi ikke kigger i første omgang på de usikkerheder, der er knyttet til den skalering, der ligger i forhold til at levere inputdata til modellen. Der er også betydelig usikkerhed i det. Og det burde vi inddrage. Det kan vi ikke nå inden sommer. Jeg håber, hvis vi nu har mange penge i DC og DCA og sådan noget, at vi på et senere tidspunkt kan få det belyst også. Jeg tror faktisk, det er væsentligt for en samlet vurdering af det. Men vi kommer til at kigge på de parametre og de usikkerheder, de måtte bidrage til. Det vil blive via noget Monte Carlo simulering, hvor man trækker tilfældige værdier og så opskalerer hver af dem og kigger på, hvad det så betinger sig af usikkerhed. Så, konkluderende. Konklusionen er bare basalt set, at den der NLS 4 vil blive sindssygt meget bedre valideret end noget som helst andet, og også usikkerhedsberegnet. Det er det.
Tak for det. Ja, er det kort og faktuelt, og til Jørgens oplægger man ellers Endless 5? Ja. Hvis vi starter der, så kommer vi op til dig bagefter. Jens Christian Tjeldt fra DTU Miljø. Vi har jo lige hørt, at analysedata, det er ikke noget, man helt kan stole på for de sidste 5, 6, 7, 8 år. Novana er jo en af dem, der er blevet påvirket af det. Så i realiteten kan alle jeres gode modeller fra 3 til 5, nye 5, faktisk valideres ude i naturen. Fordi der er også noget med, altså, som gamle analysekemiker undrer jeg mig altså over, hvordan fanden kan det være, at de kan lave sådan en lille fejl, ikke? Ja, var det et spørgsmål? Var der et spørgsmål i det der? De der analysefejl, som jeg nu har forstået dem ikke, derude, går jo på den organiske kvælstofdel. Og eftersom vi jo fra starten i vores udvaskning har ignoreret den del, så er det ikke... Nej, se, pointen er jo her, at vi kun kigger på udvaskningen. Og det, der nu er lavet de der analysefejl, er jo på målingerne ude i vandløb, søer og det marine. Så det kommer ikke til at påvirke det her. Det er godt kommet til at påvirke noget andet, men det er heldigvis ikke mit bord. Endnu et spørgsmål. Ja, tak for den her forklaring omkring NLS 5. Jeg har et spørgsmål, som også er lidt foranledet af debatten her efter frokosten til, hvad jeres planer er her med NLS 5. Fordi jeg forstod på Christian Duhls, at NLS kun ligesom kigger på det lovlige felt, altså op til den økonomisk optimale norm for gødskning. Men altså det, i virkelighedens verden, der er det jo sådan en del landmænd overgødsker. Det kan vi jo faktisk se i landovervågningsoplandenes data, som jeg lige har slået op på her. Og der er det jo faktisk 20% af landbrugsarealet, der overgødskes. De 10% faktisk i væsentlig grad. Og derfor så, hvis det, som jeg ligesom udtrækker debatten her i eftermiddag, det er jo, at hvis der er et knæk der, når man begynder ligesom at bevæge sig væk fra det økonomisk optimale i den opadgående retning, så sker der måske noget væsentligt der, som har betydning også for den samlede udvaskning. Og derfor så er mit spørgsmål, altså i NLS 5, vil I også der holde jer katolsk kun inden for det tilladte, eller vil I se mere på rigtige landmandsadfærd? Men vi har sådan set i NLS 5-modellen aldrig holdt os katolsk til noget som helst. Vi har forholdt os til de data, vi har. Og det er jo rigtigt, at der har vi desværre mest data, der ligger derinde omkring det økonomisk optimale, fordi det er mest der landmændene ligger. Men der er også nogen, og også nogen i landovervågen, der ligger højere, og nogen ligger lavere. Og vi har nogle forsøg, der også ligger højere, og nogen, der ligger lavere. Så det er ikke sådan, at vi i vores kalibrering som sådan ikke tager det med, der ligger over eller under. Det har vi med. Jeg tror, det der er vigtigt i sammenhængen også, og det døjer vi en lille smule med i det her modelkalibrering. Og det er jo, at det ikke kun er et spørgsmål om gødskning. Det handler også i mange sammenhæng om, at der ophobes nogle af de der puljer, især sådan noget som græsmarker ude hos kvægbønderne, ikke? Hvor der så er meget store mængder af organisk kvælstof, der i en forholdsvis kort periode omsættes og frigives. Og det er noget af det, jeg tror, der er rigtig vigtigt, at man får ordentligt håndteret, fordi ellers bliver det også rigtig svært at få belyst den effekt af de her stigende mængder gødsning. Så vi prøver på, om ikke vi kan adskille det der. Vi opererer i nogle forskellige mulige modelformuleringer på det. Og noget ser lidt bedre ud end andet, men der er et lille stykke vej nu. Ja, tak for det svar.